Hej alle sammen. Jeg har gjort mig nogle tanker om sidste søndags tekst, og så vil vi jo læse den. Jesus sagde, ikke enhver, som siger herre, herre, til mig skal komme ind i himmeriget, men kun den, der gør min himmelske fars vilje. Mange vil den dag, og det er jo altså dommens dag, sige til mig, herre, herre, har vi ikke profeteret i dit navn, og har vi ikke uddrevet dæmoner i dit navn, og har vi ikke gjort mange mægtige gerninger i dit navn? Og der vil jeg sige til dem, som det er, jeg har aldrig kendt jer, bort fra mig, I som begår lovbrud. Derfor, enhver som hører disse ord og handler efter dem, skal ligne en klog mand, der har bygget sit hus på klippen. Og skybruddet kom, og floderne steg, og stormene suste og ramte det hus, men det faldt ikke, for dets grund var lagt på klippen. Men enhver, som hører disse ord og ikke handler efter dem, skal ligne en tåbe, der har bygget sit hus på sand, og skybruddet kom, og floderne steg, og stormene suste og slog imod det hus, og det faldt, og dets fald var stort. Da Jesus var færdig med denne tale, var skarerne slået af forundring over hans lære, for han underviste dem som en, der har myndighed, og ikke som deres skriftkloge. Det er slut på teksten, og det er naturligvis ikke en bygningsteknisk vejledning, og det skal naturligvis heller ikke forstås på den måde, at vi skal sikre os rent materielt, så vi synes, vi står på solidt klippegrund. Heller at vi skal sikre os med gode gerninger, ja nærmest flashe os med dem. Det er jo det, farisæerne gør, og Jesus underviste dem jo, som vi hørte, som en, der har myndighed, og ikke som deres skriftkloge. For at komme lidt nærmere ind på, hvad det er, der menes, så skulle jeg være klar over, at teksten det er slutningen af bjergprædikenen. Og det er en prædiken, hvor Jesus stiller helt umulige krav. Og det er altså dem, vi skal leve op til. Det er dem, det er det, det er at bygge på klippen. Han siger, elsk dine fjender. Og han siger, den, som kalder en anden for tåbe, skal dømmes til helvedes ild. Og enhver, som har set på sin næstes hustru og sit hjerte begæret hende, han har allerede begået hor med hende. Altså, hvis det er sådan, at kun dem, der handler efter disse ord, bygger på klippegrund, så er det jo ingen mennesker, ingen af os, der bygger på klippegrund. Så er vi ildestillet, så er vi fortabte. Og det passer jo i øvrigt heller ikke ind med det, som Jesus heller siger og gør. Han hjælper alle på sin vej og tilgiver rask væk de værste syndere. Så sammenfattende kan vi måske sige, at vi ikke gennem vores gerninger kan sikre os. Det, som kræves i bjergprædikenen, kan vi slet ikke leve op til, og selv de mest ivrige efter at gøre det rette, nemlig farisæerne, kommer fuldstændig til kort, ganske som alle os andre, der udstiller vores fortræffeligheder på de sociale medier. Jeg vender mig derfor til et andet sted, hvor Jesus taler om at bygge på klippegrund. Og det er et sted, hvor han spørger sine disciple, hvem siger folk, at jeg er? Og de svarede, nogen siger Johannes Døber, andre Elias, og andre igen er Jeremias eller en profet. Så spurgte han dem igen, men hvem siger I, at jeg er? Og Simon Peter svarede, du er Kristus, den levende Guds søn. Og Jesus sagde til ham, salig er du, Simon, Jonas' søn, for det har kød og blod ikke åbenbart for dig, men min far, som er i himlene. Og jeg siger dig, at du er Peter, og Peter, det betyder klippe, at du er Peter, og på den klippe vil jeg bygge min kirke. Det er altså et andet sted, hvor Jesus taler om klippe. Og når Jesus siger, at Peter betyder klippe, at han vil bygge sin kirke på den klippe, så er det ikke Peter, eller også mennesker, han vil bygge på, men på den sætning, som Peter siger, du er Kristus, den levende Guds søn. Og det er altså klippen, vi skal bygge på. Jesus Kristus, som kræver det umulige af os, for at vi kommer i himmeriget, som vi hørte i begyndelsen, da vi hørte om bjergprædikenen, og som samtidig rask væk tilgiver forbrydere og mordere og alle os andre, som ikke slår til. Det er et paradoks, at kravene for at komme i himlen er umulige, og vi består alligevel.
Det kan slet ikke begribes med forstanden. Det kan kun høres og kun troes, når Gud selv giver os tro. Det er helt umuligt at tro. Det er faktisk for godt til at være sandt. Der kan vi henvise til Luther, der i forklaringen til den 3. trosartikel, den om troen jo siger, jeg tror, at jeg ikke af egen evner og kraft kan tro. Vi kan ikke selv tro. Jeg tror, at jeg ikke af egen evner og kraft kan tro. Men Helligånden har kaldet mig ved evangeliet. Helligånden, det er Gud selv. Og giver mig tro. Så det er altså Gud, der giver tro. Jeg forkorter hans citat lidt. Så Gud giver os tro. Og når det så går op for os, at vi har evigt liv, selvom vi er dumpet, ja, så kommer de gode gerninger, som Jesus taler om i bjergprædiken, helt af sig selv. Aldrig som de kræves. Det er jo umuligt. Men vi begynder at bruge al vores tid på at nærme os det umulige så godt som vi kan. Og så skulle jeg sige, at den her prædiken, eller prædiken kan vi ikke kalde den, men de her tanker, de er delvis inspireret af Margrethe Kochs prædiken i Ringkøbing Kirke, som jeg så har brygget lidt videre på. Og hvem er jeg? Jeg er Torkild Sohn, Bilsvej 26 69 50 Ringkøbing. Man skal jo aldrig sætte noget på nettet, uden at sige, hvem man er. Og så håber jeg, at I har fået noget ud af det. Og hvis I ikke har det, jamen så har I jo spildt jeres tid. Tak.